Hermosa flor. Duktig. Duktig. Estelle, cast. Yes, I is there. Nu igen, bevæger, bevæger, bevæger. Yes. Estelle, get it. Ja, Rosine, dygtig. Estelle. Kom, kom. Ja, det. Astel. Astel. Kalle. Åh, oh, dygtig. Dygtig. Og haps hende. Kom. Ja, rigtigt. Sådan. Kom nu. Go, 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 go. Ja, og igen videre. Fremad, fremad. Ja, nemlig. Kig på. Yes, bliv ved. Sig, hvem skal arm på, arm på. Yes, beløn. Dygtig pige. Så flot. Yes, rigtig, Jette. Kalle. Og igen. Ja, dygtig, belønne. Dygtig.